Undgå at blive syg. 0. til 4. klasse. Det er vigtigt, at du vasker dine hænder grundigt. Sådan her skal du gøre. Skrub godt og vask grundigt. Sådan her skal du ikke gøre, når du hoster. Sådan her skal du gøre det. Pas nu på. Husk nu også, at du ikke skal dele. Meningen med den her video er egentlig bare, at du forstår vigtigheden af, at du skal passe på med bakterier.